Cirka 4 timers kørsel fra København ligger den langstrakte og meget flade ø, Øland. Der er kun 16 km fra østkysten til vestkysten og cirka 130 km fra nord til syd, og de to yderpunkter er hver især markeret med hver deres fyr. Lange Erik her på nordspidsen er 32 meter højt, og om sommeren er det muligt at bestige de 138 trappetrin til toppen. Her uden for sæsonen er området oplagt til en gåtur. Enten ad fyrstien, der går rundt langs kysten, eller bare rundt på den lille ø, som Lange Erik, der stod færdig tilbage i 1845, står på.